Er børn omstillingsparate og agile? Kan de som projektleder være kollaborative beslutningstagere med styr på deres stakeholder management og iterative processer? Svaret det er klart ja. For hvis vi fjerner alle de fancy ord, så er børn bare kreative, de kan lide at lege sammen, og de kan lide at opfinde. Og det er lige præcis det First Lego League det handler om. Men hvordan deltager man, og hvad skal der egentlig til for at komme i gang? Det er det, som den her video den svarer på. First Lego League er verdens største undervisningsforløb, der samler 100.000 vis af børn fra over 100 lande i kreativ leg og problemløsning, der både udvikler teknologiforståelse, fællesskaber og selvfølgelig selvtillid hos deltagerne. Forløbet er delt ind i 2 dele. En robotdyst, hvor eleverne de skal designe og bygge en robot, der skal kunne gennemføre en spændende bane fuld af en masse udfordringer, på tid selvfølgelig, og også et innovationsprojekt, hvor børnene de skal undersøge og identificere et problem fra den ægte verden, og så derefter designe en mulig løsning på, som de både skal lave en prototype af og formidle i fællesskab. Hvert år er der et nyt tema, flere virksomhedssamarbejder og flere deltagere. Så hvad kræver det, hvis du gerne selv vil deltage? Det kræver flere ting, og den første, det er et hold. Mange de laver hold i deres skoleklasser og bruger altså også skoletiden på at lave First Lego League, men man kan også gøre det i sin SFO, spejdergruppe, i sin lokale Coding Pirates forening eller med venner og familie hjemme i stuen. Så længe I er et sted mellem 6 og 10 deltagere og en voksen vejleder, så har I klaret trin nummer 1. Trin nummer 2, det er ret simpelt. Det er sådan en her. En Lego Spike. Det er bare en lille bitte computer, og så skal man selvfølgelig have en ordentlig bunke stumper, man kan bygge den sammen med, så det bliver til en rigtig robot. Men robotten skal selvfølgelig også have en bane. Og det er altså ting nummer 3. Banen den er forskellig fra år til år, men har altid præcis samme størrelse og indeholder altid en masse sjove forskellige små opgaver og udfordringer bygget i Lego, som man altså kan løse, hvis man har ting nummer 4. Kreativitet. Undskyld, hvor får man alle de der ting henne? Godt spørgsmål. Lige præcis det sidste kan jeg ikke hjælpe dig med, men banen den kan du altså let købe, når du først har meldt dig til inde på firstlegoleague.dk. Og har du ikke en Lego Spike i forvejen, kan du også købe sådan en til nedsat pris, når du har meldt dit hold til. Og når du først er tilmeldt, så får du altså også adgang til både vejlederguide, opgavebøger og måske vigtigst af alt support fra Coding Pirates hele vejen igennem processen. Jeg kan stadig huske dengang, jeg var med i First Lego League for efterhånden mange år siden. Og noget af det, jeg kan huske, det er følelsen af frustration, da robotten den ikke ville køre, som vi gerne ville have den til. Og så kan jeg også huske, at vi nørklede, og vi fikset, vi prøvede at forbedre. Og så blev følelsen af frustration erstattet med en følelse af lettelse, ja nærmest eufori, da det pludselig lykkedes, fordi vi havde klaret det, uden at der var nogle voksne, der havde indblandet sig undervejs. I dag der kalder man det for teknologiforståelse og problembaseret læring. Men jeg husker det bare som en pissefed udviklende oplevelse, som du altså kan give til flere børn ved at melde dem til på firstlegoleague.dk.